venter bare på at sende en by afsted. Og det gik faktisk ind. Det var måske ikke så rent. Selvom det ikke går ind, så er aggression jo kriteriet. Dansker, han går ikke tæt nærmere. Dansker går ikke nærmere her. Det er det her, han skal vende på. Han skal passe på til gengæld, at han ikke bliver fanget i submission nu. Stærkt. Altså der kan du se, at han bliver faktisk inviteret til at komme ned på gulvet af Alice her. Alice, han mener helt sikkert, at han har en fordel, hvis han kommer med, og han køber faktisk, den lokkemad her, den virker. Jeg tror måske, at Changa, han er lidt for selvsikker her, men det kan jo godt være, at det er måske det, der skal til. Og aggressionen har han jo godt på sin side nu. Guillotine her. Han har kontrolleret sin modstanders ben. Det her kan være rigtig, rigtig farligt. Det kan være rigtig, rigtig farligt for Tjekker. Og vi har en tab-out her. Mulenga Chanda vinder i sin debut. Fantastisk fra den oceanske kæmper. Og publikum er med her. Det er ikke fælde mod på egen, men det er ganske godt til ende. Og det er i gang med lige præcis. Det er måske en til videre, det vi har set, der har været bedst i aften i Brøndbyhallen. Og hvis man ser på smil lige nu, så kan man også se, at det er en yderst stolt sejrsherre, vi har derinde. Yes, det gør vi, og Mulenga Chanda altså vinder i sin professionelle debut over Alice Jesisek. Det må man sige fra den første omgang, hvor det langt hen ad vejen så ud til at blive en meget, meget svær modstander for Chanda, så skal jeg lige love for, at han kom rigtig godt ud her til anden omgang. Lad os komme op i ringen. Mine damer og herrer, vi har fundet en vinder via submission. Mulenga Street Chanda! Mine damer og herrer, jeg står her. Sagde Mulenga, fantastisk kamp her. Vi kender dig som en striker. Jeg havde ikke set det i min fordomsbog, at du skulle vinde det her på en submission. Var det din gameplan? Nej, men han kom lige til, så en fejl, så Første runde, der bliver du holdt meget nede. Måske næsten vil jeg sige, bliver domineret af ham på gulvet. Du vælger alligevel at tage imod hans invitation. Gå ned på gulvet, selvom der er mulighed for, at du kan blive submitted. Du er en frygtløs herre. Har du øvet meget på dine submissions? Ja, jeg har. Hvad skal jeg det? Hvor er det henne? Hvor er din egen? Tobias, kom Tobias! Tobias, hvor er du henne? Han er ikke særlig høj, Nå, her er Tobias, eller hvad? Kæft, man er sej, Mulle. Er han ikke for sej? Han er helt fantastisk. Aarhus' stolthed. Mine damer og herrer, lad os give en kæmpe stor hånd til Mulenga Chanda! Selvfølgelig glad og stolt og fantastisk kamp her. Når klokkeslættet bliver 22.